For mig er teater utrolig mange ting, og det, der gør det her til teater, det er, at det foregår imellem nogle mennesker, som befinder sig i samme rum. Og det er den korteste version af, hvad teater er for mig. I det her tilfælde er det så bare dig selv, du som troede var publikummer, der medvirker i forestillingen. Noget af det, som jeg synes er fedt ved at tage teateret ud af teatersalen, det er, at de forventninger, man normalt kommer med, når man skal i teateret, de forsvinder, og det giver mig nogle muligheder for at gøre nogle andre ting, hvor at jeg ikke kan blive sådan udfordret af, at nogle publikummer siger, at det er jo ikke teater, og så videre. Fordi man har allerede flyttet det ud af teateret, og på den måde kan man sige, jamen, du er nødt til at indstille dig på, at alt kan ske.